Hej, vi står herude foran Odense Centralbibliotek og venter på, at kronprinsessen hun kommer og åbner sommerbogen 2015. Rigtig god fornøjelse med de mange spændende historier og eventyr, der venter i ferien. Og nu skal vi starte nedtællingen på skærmen. 5, 4, 3, 2, 1. Sommerbogen det er bibliotekernes læselystkampagne for børn, og det kører fra 19. juni til 22. august. I dag kommer kronprinsessen, som sagt, så kommer der lige omkring 200 børn, og så kommer Jacob Riising og læser op af sin nye børnebog, Karmeboy. Niler, han finder ud af, at borgmesteren i byen Skovlunde, har det, der hedder Skovlunde missilskjold, altså nogle totalt seje missiler. Sidste år, der læste jeg en eller sådan noget, men fordi der vidste jeg ikke så meget om det. Men nu der ved jeg meget mere. Det bedste, det er nok, altså, at man ikke sådan skal i skole og lave så meget. Jeg vil også gerne deltage i sommerbogen og læse nogle flere bøger. Sommerbogen 2015 er skudt i gang med manér, må man sige. Og alle I derude må endelig komme rigtig godt i gang med at skrive anmeldelser og uploade videoer og i det hele taget deltage i konkurrencerne om alle de gode bøger og tablets, man kan vinde. Rigtig god sommer og rigtig god læselyst herfra. Vi ses, venner! Giv jer selv en hånd!